Jeg lige skal svært at få til at køre, hvis svinet stadig rundt. Så derfor så prøver vi lige, hvis vi bare snitter mod her, bare sådan der. Det jeg starter med, er at få hans hånd ned. Igen går jeg ud fra, at det han mærker modstand i en parade, så lader han strække den til sig, og begynder at lave noget andet. Så det er vigtigt, at min parade møder armen på vej frem og kører ned. Så står jeg jo sådan set rigtig godt til en kodegage. Men det kan også godt være, at vi skal begynde at slås om. Så jeg vil egentlig hellere en situation, hvor jeg slipper for den der kniv. Så det jeg gør, det er at løfte albuen. Så kan vi begynde at lege med. Det ved jeg ikke engang, den gav så lige det sekund, tror jeg. Så vi mødes med armen derude, hvor han er på vej frem. Så han egentlig føler, at han stadig kommer den vej, han gerne vil. Når jeg kører den nedad, så er det rigtig vigtigt også at presse sig indad. For ellers så kører jeg den bare... Så, whoops, indad og overtager. Og kan sagtens køre en fornuftig kodegage her, for vi har ordentligt et godt lavt greb. Men for at være på den sikre side, så løfter jeg de albuen, og så snitter jeg ind mod hans egen hånd og hånd, og tilbage igen. Bam, bam. Og så kan vi køre ned. Jeg har altså ikke alle de der irriterende problemer med at skulle afvente ham, når han ligger ned. Så møder nedad, indad, overtager med den anden hånd, og kommer selv rimelig tæt på mig kroppen. Så tager jeg stærkere, hvis jeg står klar. Så løfter jeg lige her, hans alme. Kører snit, kører kniv indad. Det giver typisk en reaktion med, at han trukker noget til sig. Og så på den flade side, rammer hans lår. Og så er jeg for den slut på den ene vej, men den er rimelig sikker, at jeg får den slut den vej. Og så kan vi køre tilbage.